Leo den 10., som er paven, dør i reformationen, og det gør den anden pave også. Folkene, de giver penge til kirken. Kirken har en stor magt, og det gør folket en smule utilfredse. Paven ejer en tredjedel af jorden. Martin Luther læser Bibelen. Man kan ikke finde nogen steder, at kirken kræver penge. Martin Luther skriver teser om, at det ikke er okay, at kirken kræver frelser for penge. Det bliver kongen vældig glad for. Men kirken bliver meget utilfreds. Martin Luther begynder at skrive pamfletter, som man hænger op på kirken og andre steder. Og det bliver folket mega glade for at se. Martin Luther bliver indkaldt til Worm i Tyskland, hvor at han bliver indspurgt af kejseren, om det ham, der lavede ballade. Han bliver så smidt ud af kirken. Og flere konger og Martin Luther bliver enige om, at det er en god idé. Martin Luther når at lave mange samler.